skal lige fjerne telefonen i et øjeblik. Og min har så dårlig grafik, jeg skal mega tæt på. Og så siger du kan også bare zoome, hvis der. Jeg tror ikke, du bliver håndteret. Hallo? Her i Nico for mig. Ej, hvor er I dumme. Vi sidder alle sammen med sådan nogle lygtepæle. Se dig, Nico. No. Kan I ikke godt lige sætte jer sammen, bare? Ej, så går det. Så kan I ikke godt sætte jer sammen? Vi kan godt se, som prutter sådan virkelig røst. Og så sidder han langt ind, så brænder det af. Det var da en eller anden mand, der jeg vil lige se lidt højere. Så kan man se det inde på nettet. Og så kan man se, at han har brændt sin røv helt vildt. Ej! Det var sådan noget, man så... Hvis man så... Man kan ikke kun godt på Hvad? Men prøv at... Eller nej, det skal man måske ikke prøve, men egentlig sådan, hvis jeg har sådan noget ild til en lille bål, så prøv... Altså prøv... Så flaffer det bare ud. Jeg ved ikke, det er så filmet, jeg tror ikke.